Hej alle sammen, velkommen tilbage til Morten Gaming. For 5 år siden, der spillede jeg Fortnite for allerførste gang, og jeg har ikke spillet det siden, men i dag, der vil jeg spille Fortnite igen. Og det bliver mega spændende, jeg er jo vanvittigt dårlig til sådan nogle skydespil her, så det bliver lidt spændende at få lidt modstand i dag. Og hvorfor jeg spiller Fortnite nu, lige pludselig, out of the blue, det er fordi, at for det første er der utrolig mange, der bliver ved med at skrive til mig: Morten, spil Fortnite, vi vil se noget Fortnite, der er masser af farver, og det er lækkert. Udover det, så tror jeg også, der er kommet en ny version af Fortnite. Nu er jeg ikke fuldt vildt meget med, men jeg tror vist, at der er kommet det gamle Fortnite igen. Jeg ved det ikke. Jeg tror kun, jeg har prøvet det Fortnite, jeg skal ind og spille nu. Jeg ved ikke, hvad der er sket, men vi skal i hvert fald spille Fortnite nu. Fordi alle spiller Fortnite nu. Spiljan spiller Fortnite nu, og I ved, jeg kopierer alt, hvad Spiljan han gør. Nå, så skal jeg bare lige finde ud af, hvordan man spiller. Jeg tror, er det ikke bare det her Battle Royale, jeg skal spille? Vent lige, er der 700.000, der spiller Battle Royale lige nu? Holy mackerel! Jeg kan godt mærke, at jeg har levet under en sten. Fortnite er jo bare the shit. Okay, så er vi i gang. Nu skal vi altså ind og spille Fortnite. Og jeg er bange. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal klikke på for at sådan gøre noget. Skal jeg dræbe folk nu? Er det bare det her, eller hvad? Det er ret nemt. Får jeg egentlig ikke nogen guns? Skal jeg bare rende rundt med den her kæmpe øks? Nå, nu er vi i gang, tror jeg. Okay, så er det spændende at se, hvad vi gør nu. Okay, space to jump. Okay, så vi skal bare hoppe et eller andet sted. Skal bare hoppe her, venner. Okay, lad os bare hoppe her. Hvordan får man en... Okay. Vi skal starte med at skaffe en masse våben, for lige nu der render vi bare rundt med sådan en økse, og den gider jeg ikke have. En pickaxe. Ej, der er vildt mange, der hopper ned her. Ej, jeg er bange nu. Okay, vi hopper bare ned i det her hus her. Det ser også hyggeligt ud. Hvordan kommer jeg af med den her? Jeg vil bare gerne lande nu. Så, nå, okay. Hvad gør vi så? Kan jeg bygge noget? Jeg kan bygge ting. Okay, nu bygger vi bare et hus. Okay, nej, vi bygger ikke, fordi det ved jeg ikke lige, hvad... Okay, hvordan får jeg en gun i det her spil her? Ej, nu er jeg bange. Ej! Okay, ej, det er snyd. Jeg har jo ikke nogen... Bare rolig, vi er hurtige. Vi løber bare. Vi løber bare. Vores vej. Okay, der må være nogle våben her et eller andet sted. Nu vil jeg da snart gerne have en gun. Kan jeg tage en bil egentlig? Kan jeg køre ind i den her? Nej, det kan jeg ikke. Ej. Venner, jeg har fået et våben og noget andet. Ej, nu kan jeg skyde folk. Ej, det er det, jeg har klædet mig til. Okay, så skal vi bare lige finde nogen, vi kan skyde med den her. Venlig, kan jeg smadre det her træ? Nå, er det sådan, jeg bygger så? Det tror jeg. Hvis jeg smadrer træer, så får jeg ting, jeg kan bygge med. Jeg er bare den største noob. Wow. Se, så kan jeg bygge nu, tror jeg. Eller hvad? Det kan jeg måske ikke. Hvad skal jeg bruge det her træ til, hvis jeg ikke kan bygge med det? Altså, jeg forstår ikke, hvorfor jeg stadig lever. Altså, jeg forstår jo ikke, hvad jeg laver. Jeg ved ikke engang, hvor jeg er henne. Kan man se, hvor mange der lever? Når vi er 42, der stadig lever. Nu ved jeg ikke lige, hvor mange vi startede med at være her, men jeg tror, jeg er ret god, faktisk. Jeg tror, jeg klarer det ret godt, venner. Altså, det er en god første runde. Det kan være, at vi får et win. Den ser sej ud. Er det en bazooka, eller hvad? Altså, nu kan vi godt skyde folk, fordi nu har vi både sådan en bazooka og alt muligt. Jeg gemmer mig bag den her bil her. Det tror jeg altså ret godt. Så er det. Okay, jeg er faktisk ret god. Ej, jeg er god. Ej, så hvor god jeg er. Det er snyd, det der. Det der, det må du ikke gøre. Oh my god. Hallo, hallo, lad mig lige være, hallo. Ærligt, okay, vi tager den her nu. Okay, vi skyder ham bare med den her. Hallo, jeg skal lige lade, slap lige af, altså. Oh my god, lad os lige tage alle personens ting, så er det. Så er jeg bare dræbt ham. Ej, mit hjerte, det er sådan helt op i halsen lige nu. Jeg kunne altså virkelig godt bruge sådan et medkit. Prøv lige at se, hvor lidt liv jeg har. Okay, vi gemmer os bare. Nogle gange så er det også bare godt at gemme sig, fordi vi har jo dræbt en. Vi har vist, at vi godt kan det her spil. Skal jeg ikke lige prøve at smadre det her? Det kan være, der er en, der gemmer sig herinde. Er der nogen herinde, der tør komme frem, eller hvad? Nej. Nej. Hvad var det? Det forstår jeg ikke. Hvad skete der lige? Men overvej, vi kom på en 10. plads. Hold fast, hvor er vi gode. Det er jo helt vildt. Lad os spille igen. Og den her gang går vi altså efter et win. Vi skal have et win den her gang, ellers så bliver jeg sgu ked af det. Jeg skal have noget at fortælle Moody. Jeg skal kunne ringe til Moody og sige: mor, jeg har sgu fået et win i Fortnite. Men lige nu er jeg en mand. Hvor? Jeg er blevet til en mand. Okay, jeg skifter sådan et køn nogle gange. Jeg skal i hvert fald ikke danse den der dans, ham der danser. Det kan godt være, jeg ikke ved, hvordan man gør, men jeg skal eddermame ikke ud i det der. Men er der voice chat på, kan han høre mig, eller hvad? Hvorfor kigger han så surt på mig? Nu får vi det her win her. Nå, vi skal altså lige hoppe nu og lige concentrate. Hallo, kan jeg ikke bare lige falde ned, i stedet for at skulle flyve med den her parachute? Der ligger en gun allerede til at starte med. For vi får en vanvittig god start, kan I mærke det? Ej, jeg dræbte en! Ej, jeg dræbte en igen! Hvor er du? Hvor er du, makker? Okay, så løber han sin vej nu, hva? Han leder sikkert efter mig. Ellers har han løbet væk, fordi han var virkelig bange. Hallo? Hvor er du? Ej! Han stod også bare virkelig stille. Altså, det var virkelig nemt at ramme ham der. Er vi enige om, der er en derovre? Ej! Jeg har...
kører bare med glatten. Ej, har jeg dræbt 3, eller hvor mange er det, jeg har dræbt? Jeg holder næsten ikke engang øje med, hvor mange jeg har dræbt nu, fordi jeg dræber bare alle. En kiste. Jeg føler bare, en sniper-rifle, det er så ret godt lige at have. Jeg kan høre nogle skud derovre. Ej, dræbte jeg ham? Nej, det gjorde jeg ikke. Okay, jeg føler bare overhovedet, ikke jeg kan ramme. Hvor blev du af? Ej. Ej, lad lige være. Ej, hallo. Vi skal lige sørge for, at vi kommer ind i det gode område. Vi skal lige holde øje med mappet deroppe. Vi skal ind i sådan et grønt område, hvor det er lækkert og frodigt. Der! Der kom der noget lækkert. Vi lander bare her. Det er også fedt. Der er sådan nogle huse, vi kan loot her. Der er sikkert alle mulige seje ting herinde. Kan jeg komme ind og vinduet? Så er vi landet. Skal vi ind og have et våben? Oh, der er en kiste deroppe. Nu får jeg lige fat i alle mulige seje. Kan man komme herned egentlig? Det kan jeg sgu. Der er sådan en hemmelig rum hernede. Jeg vil bare gerne have noget sejt våben. Ej, den er faktisk god, den her. Det er den der gjorde, at man fik noget mere våben. Eller skjold hedder det. Men måske vi bare skal blive hernede. Ej, det gør vi ikke. Det var en joke. What? Der er allerede 44 døde? Nej, venner. Jeg er ikke klar på det her. Er det nu, vi skal smide dynamite? Ej, hvor er jeg dårlig. Jeg ved ikke, hvad jeg laver lige nu. Nå, okay. Så sprang alt lige her. Så kan vi løbe herop. Woohoo! Se, så snød jeg ham lige med de der dynamines, fordi så troede han sikkert, at jeg stadig er der, eller det ved jeg ikke. Der! Yahoo! Shit, hvor var han dårlig. Så I, hvor dårlig han var? Han stod bare stille og var sådan, hvor kommer skuddet fra? Hvorfor står der, at den der bus, den er legendary? Hvorfor er den legendary? Okay, lad os lige teste den. Hvad kan den? Jeg er blevet til en busk. Så hvis jeg sidder ned, så kan folk ikke se mig. Er jeg en busk lige nu? Lidt sejt er det, at jeg er en busk. Skal jeg bare lige sådan, hvis jeg sidder stille, så kan folk ikke se, at jeg ikke er en busk. Men det betyder også, at andre også kan være buske. Er det overhovedet et træ, det der deroppe? De kan jo ikke se mig, går jeg ud fra, fordi jeg er en busk. Ah, nu må de altså også godt komme frem. Jeg gider ikke at være her hele dagen. Hvad er det? Kommer der en der nu, eller hvad sker der her? Hvad er det her? Hvad er det her? Nå, der kommer loadout. Jeg ved ikke, er det det, det betyder? Kommer der loadout her? Måske ikke skal være i nærheden af loadout. Betyder det ikke, at der kommer vildt mange? Hvad er det der? Ej, der kommer... Hvad? Døj. Hvorfor dør han ikke? Okay, ny bom. Hvorfor dør han ikke? Ærligt. What the hell, altså. Kassa. Ja. Ej, jeg bliver lidt for glad, når jeg dræber folk, kan man. Godt. Hvad har du af seje ting, jeg kan få? Ej, den der ser måske meget sej ud. Nej, jeg vil ikke have den. Drab, vi skulle lige en mere. Er det en mand, det der? Hallo, jeg skal lige lade, okay? Hallo, jeg skal lige lade. Slap nu af. Ja, hvad er det der? Crabble Claw. Hvad kan jeg med den? Hvad fanden er det her? What the hell? What? Okay, det var faktisk lidt sejt. Kan jeg komme derop? Jeg vil gerne lige derop. Ej! Hvordan kommer jeg op? Wow! Der var et hemmeligt rum derop. Jeg skal derop. Hallo, jeg vil gerne derop. Der er et hemmeligt rum. Hvordan kommer jeg op her? Hallo? Så bygger jeg sgu en trappe. Jeg vil gerne derop. Lad mig lige komme op. Nej, var der ikke en kiste? Har jeg lige smadret den? Hvad er det der? Hvad er det? Ej, Morten, slap nu af. Ej, stormen er efter mig. Stormen er efter mig. Lad mig være. Okay, det er nu, jeg skal bruge min crabble. Det er nu, jeg skal bruge den. Det er nu, jeg skal bruge den. Det var faktisk ret fedt. Jeg tror faktisk lige, den reddede mig, den der crabble. Okay, jeg føler mig som Spider-Man. Den her crabble, den er sindssyg. Den har lige reddet mig, tror jeg. Ej, lad lige være. Så, nu skal vi bare væk i en fart her. Vi er inde i en skov nu. Vi er inde i zonen igen. Alt er godt. Red mig! Hvad helvede! Dræb jeg lige mig selv? Nej, det gjorde jeg ikke. Eller hvad? Nej, han dræbte mig. Hun dræbte mig. Ej, okay. Nå, venner, jeg gider ikke mere nu. Det var faktisk meget sjovt. Like, hvis jeg skal gøre det igen. Vi ses. Hej.